Når du siger right way, så tænker jeg... At tingene bliver gjort på den rigtige måde. Det klinger godt. Den rigtige vej mod rengøringsverdenen. Ordentlig rengøring. Det er nemt at have i munden. Right way. Den rigtige måde at gøre rent på, det er, hvor du har en høj kvalitet, samtidig med at du udfører opgaven ergonomisk korrekt. Den rigtige måde at gøre rent på, det er ved at bruge handsker. Her hvor vi har lokaler, er der sort gulvtæppe, så det er meget nemt at se, hvis der ikke er gjort rent. Den rigtige måde at gøre rent på for mig, det er, hvis at man kan hygge sig samtidig med, at man gør rent. Det er rundkost. Hos Right Way ved vi godt, hvordan man bruger en kost. Og vigtigst af alt ved vi, hvordan man gør rent på den rigtige måde. En flot arbejdsplads med et godt indeklima er vigtig for folks trivsel og effektivitet. Kontakt Right Way på 72 34 42 21 og hør nærmere om, hvordan vi kan hjælpe dig med at holde en ren og pæn arbejdsplads.